Skål. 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 Velkommen til J.M. Bryg. Jeg hedder Mark. Ja. I dag har vi Martin med. Han er vores marketingsmand. Men først og fremmest, så står vi jo her med din nye pizzaovn. Yes. Ny pizzaovn fra Keglands. Den er lige kom af pallen her for en time siden. Direkt fra Keglands. Og den er op på godt, den siger 700 grader ind i. Men vi skal have den der pizzasten op i de høje 500 grader. Den her spinner paddle, hvor man kan dreje på pizzaen herinde, så vi kan få de flotte, sprøde kanter på den. Så har vi eksperten i gang. Du har en god teknik, synes jeg. Gerne tomater fra Italien i hvert fald. Ja. Kan vi godt lide. Og så skal vi egentlig bare salt i. Så er vi på vej ind med pizzaen. Så alt sådan noget resterende mel her, det skal væk. Nå ja, ja, så brænder det. Ja. Det samme. Ja. Og så Ej, det ser godt ud, den her. Så det bare må være over det. Ja. Så drejer man. Ja. Så får man drejet pizzaen. Det er simpelthen bare en, løb op, træk tilbage. Ja. Men ja, man siger 60-90 sekunder. Så skulle den gerne være færdig. Sådan. Woo! Ja, de tog ikke så lang tid. Og så kan vi se ind under, har vi fået nogle gode platter. Skal vi se på den her? Nå, det er Ja, den er udmærket. Ja, god varm. God pizza. Skal vi smage på den? det kan vi. Ja. Ser godt ud. Fint. Ja, det duer. Jeg kan godt lide den. Ja. Den er sgu god, Mark. Ja. Men nu kører vi den bare lige helt plain her. Tester ovnen, hvor varm kan den blive. Fordi altså til den pris der, Ja, jeg de bliver er... overrasket, hvis vi laver en rigtig flot pizza til den pris her. Nu må vi se. Det er... Hvad ser du, den stod til? Den her, den står til godt 2400, tror jeg. Det var 2399, tror jeg, den satte til på shoppen. Men det kan I tjekke ud nedenfor i kommentarer. Ja, cheers. Den er dame varmt. Ja. Skål derude, og tak for, at I var med.